bækkenløsning giver hende så store smerter, at kæresten må tage sig af det huslige. Velkommen til de unge mødre. Christian har den seneste tid været forelsket i en pige, han har mødt på internettet. Men det har ændret sig, efter han har fundet ud af, at hun ikke er den, hun udgiver sig for at være. June på 18 år skal føde om 2 måneder. Og mens den 13 år ældre kæreste Hans Christian går rundt og ordner have, sidder den kommende mor og ryger, på trods af, at hun har fået klare anvisninger fra jordmoren om at stoppe. Så har vi også fået kanelen i kanelbur. Det har Hans Christian lavet. Helt selv fra starten af det bur. Så det er rigtig dejligt. I Nordjylland er Junes kæreste kommet hjem fra arbejde, men nu skal haven ordnes, så der kan være pænt, når familien bliver forøget. Jeg skal i gang med det lort der. Her er mig. Hans Christian, kan vi ikke tage den der elektriske, buskesav der? Ja, eller tage motorsav lige og drøde den igennem der, så den bliver stoppet. Jeg kunne faktisk ikke lide have før, jeg mødte Hans Christian. Det var det værste mareridt. Men så... Hans Christian går meget op i haven, så det er jeg også begyndt lidt med. Men jeg kan ikke, stadigvæk ikke kende forskel på, hvad der er ukrudt og hvad der er en blomst. Så det er hvad jeg lærer. Hold kæft, et bed, du skal i gang med. Hold kæft, der er lige skvallerkål og storm, den her, Hans Christian. Men der er med mange her i. Den her, den er gået i stykker. June har fået bækkenløsning i forbindelse med hendes graviditet, og det giver hende stærke smerter. Derfor er det Hans Christian, der står for det huslige arbejde for tiden. Jeg deltager ikke så meget. Jeg er i øjeblikket med at lave mad og sådan noget, fordi jeg har så ondt. Jeg har sagt flere gange med støvsugeren eller opvasken. Eller det var bare aldrig stået eller være. Det skal jeg nok tage. Det var aldrig. Det er ingen slot, vi bor i. Det er det hus, det kan jeg overhovedet gøre. Der er ikke noget. Er du blevet gammel? Ja. Det er bare sådan, at bokser med lige nu. Det her, det gør sådan, du ikke får stress og sover bedre og får, du får mindre fødseldepressioner og du får ikke foster død og sådan ting. Det skulle hjælpe for en hel masse skidt. Junes kæreste Hans Christian er kommet hjem fra den gård, hvor han arbejder som grisepasser. Så lad nu katten være. June kan føde når som helst, så Hans Christian skal være standby altid. Jeg har altid min mobil i brystlommen, kældelagt. Så den kan man altid høre. Og nærmest med højt sans. Jamen, så kan jeg jo ringe til Holger. Hvis der bliver ringet, at June ligger på sygehus eller på vej, så tager jeg fri der. Så skal jeg nok komme til Køring på en eller anden måde. Men jeg synes, at jeg er klar til at blive far. Det føler jeg, at det kommer til at køre, som det skal. Jeg tror, Hans Christian klarer at skifte en blæk fint, fordi... Altså, nu er jeg sådan med landmand. Med det der med, man er sgu ikke bange for at få griselort på bukserne, det er jeg sgu heller ikke. Altså, når man står og inseminerer, så kan man altså godt få lort op af benene, og det kan rende og blare ud, og det kan tisse. Det er bare ærgerligt. Det kan sgu vaske sagen, når vi er blevet færdige. Sådan er det jo bare. Man går jo lort op til benene hver eneste dag, så... Det skal nok gå. Nej, Hans Christian! Lad være! Du snakker om det overhovedet. Hans Christian, stop så! Bare vent til, at jeg kommer med en vandkande i ryggen på dig, så bliver du sur. Det kan vi høre, ryger du i bæk. Det er også det, jeg siger. Se, det er da ikke så slemt. Næste gang i de unge møder. Han har aldrig taget en fridag eller nogen ting. Altså, det er bare, selvom jeg sagt til ham, at tage en fridag og lige være hjemme og slappe af. Så nej, jeg skal på arbejde. Den her tror jeg er god, Hans Christian. Kassettebånd! Men hvad er det, der er jo kassettebånd, du har der?